Jeg blev diagnosticeret med epilepsi tilbage i 2017. Det betød, at jeg skulle skære ned på alkohol, at jeg skulle sørge for at få en ordentlig mængde af søvn. Jeg skulle holde mig væk fra stroboskopisk lys, hvilket er, når der bliver helt hvidt inde på diskoteker, så kunne jeg godt se, at mit ungdomsliv det smuldrede lidt mellem hænderne på mig. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle takle at få den her nyhed, fordi det gik ud over så mange ting i hverdagen. Og det, som der nok har gjort, at jeg kom ud på den anden side, det er netop mig, Epi. Mit navn er Jakob. Jeg er 21 år gammel, kommer fra Frederikshavn oprindeligt, og til dagligt driver jeg virksomheden MyEpi, som jeg er CEO og founder af. MyEpi er den første dansk producerede smartwatch-app til Apple Watch, der kan detektere epileptiske anfald udviklet til familier med epilepsi tæt på livet. Det, som der er hele essensen med at leve det her liv med epilepsi, er, at det er en konstant frygt i hverdagen for, at personen med epilepsi oplever et anfald. Jeg kan for eksempel give et eksempel på en mor, som der ikke engang turde at tage ud og handle, eller være 30 minutter væk fra sit barn, eller bare gå ind på et andet værelse. Fordi hvad nu, hvis han fik et anfald, var det så sidste gang, hun skulle se ham? Så sådan nogle situationer som dem, det er jo dem, vi kan hjælpe med at fjerne den her magtesløshed, som de pårørende har. I sommeren 2021, der blev jeg student fra Frederikshavn Handelsskole, og i 2.G på min studieretning iværksætteri, får man muligheden for på andet år at lege med tanken om at starte sin egen virksomhed igennem et innovationsforløb, der hedder Company Program. Og det var så starten til MyEpi. Det var egentlig bare at skabe den her tryghed og sikkerhed for min mor og de andre i min familie. Men da jeg fandt ud af løbende, at der jo er 50 millioner mennesker på verdensplan, der lever med epilepsi til dagligt, og 5 millioner nydiagnostiseret om året, så tænkte jeg, der er helt klart nogle andre familier på verdensplan, og ikke kun i Danmark, som der kunne have brug for det her produkt. Og så startede jeg så virksomheden tilbage i februar 2021. Min allerstørste vision for MyEpi er, at vi kommer ud på så mange mobiler rundt omkring i hele verden og hjælpe alle de her personer, som jeg ved, der bare står og venter på det, altså bliver ringet op på ugentlig basis og efterhånden snart daglig basis, at de bare siger, hvornår den er klar, og jeg står, jamen jeg kan ikke gøre det hurtigere, end jeg gør i forvejen, ikke også? Så jeg ved, at min motivation for at arbejde så hårdt, som jeg gør, det er, at hvis man kan redde liv, altså der er ikke noget, der er vigtigere i verden, vil jeg i hvert fald mene.